blodrød og blød. Lukkede hinanden troskab. Til evig tid. Til evig tid. Voksne, det ved vi. Lukkede nej, vi lukkede. Måske en dag. Måske en dag. Ja. Det sjove nok af det hele, mine damer og herrer, det er, at da vi så sidder og drikker os lidt kringle, ikke? Så kommer lille Tjin, han går ind af en lille bodega, som vi kaldte Lille Jens dengang. Og Lille Jens, det var også et sted, som unge folk ikke skulle komme ind. Og så hører der sådan et nummer, som er lidt sådan der. Og putterne op, hvis man så er stadig til så er der til. Jeg er der til. Noget skidt, jeg er der. Der er noget skidt. Men det var også bare før den gang, da de der kom ind og drak, de der kringle, som de engang drak en gang med. Og før den tid, der var jeg ude af og lade det. This is my life. This is my time. Show me the light, and I go there. Men det gør aldrig uden tak. Det gør aldrig det der i morgen af USA, som jeg egentlig gerne vil have. Men der var sådan, at man stadig ikke tilbage og prøve igen herhjemme med Gæsselin tilbage herhjemme i København. Så jeg gik lidt langt strøget og tænkte, hvad fanden gør vi egentlig? Hvad fanden gør vi? Og så kom vi i tanke om en anden sang, det var så min gode kammerat Jens Lørning. Min anden sang, og det lyder omkring noget, det der svarer til. Sidder og kigger på et billede fra 1920. Forestiller vi og mennesker på et café. Udenfor er det gyldne slik. Det kan man se på et lille grafi fra 1920.